Godmorgen alle sammen, og hjertelig velkommen til i dag. Det er søndag, og vi har lidt forskellige planer for dagen. Jeg er sikker på, at det bliver mega hyggeligt, så jeg håber, I har lyst til at følge med. Min stemme har det ikke sådan alt for godt. Jeg er ret hæs, men jeg er heldigvis meget mere på toppen nu, end jeg har været før. Så det er bare lige min stemme, der lige sådan halter lidt efter. Men jeg har tændt for ovnen, fordi jeg herinde i køleskabet simpelthen har en bolledej stående. Så den skal vi simpelthen lige have ud på en bageplade, og så er der simpelthen frisk bagte boller her om ikke så forfærdelig længe. Tada! Se den lige. Ej, den er sådan helt blød-agtig. Hej. Hej, skatte. Åh, kommer du med sådan en? Ja! Ej, hvor er du så? Skal du se, hvad det er? Kom og se. Hvad er det? Kan du se, det er boller? Ja. Hej. Hvad laver du? Hov, hvad var det, der var under stolen? Is. Du kan godt lide is, Vaske. Hov, hvad laver far derude? Han fejrer. Kan du godt se, at faren har fået renset fliserne? Vi havde jo seriøst fået totalt grønne fliser. Så i går der var Simon ude med sådan noget fliserens til at fjerne algerne. Ja, ja, det er din navle lige der. Jeg tror, du har en body under dig, skat. Fliserne var i hvert fald bare blevet totalt grønne af alger. Jeg kan lige prøve at sætte et før efter billede ind her på skærmen. Fordi det er sindssygt, hvor meget det seriøst lige gjorde, at de blev renset. Og han brugte altså bare sådan noget, der hedder fliserens fra det mærke, der hedder Borup, købt i Bauhaus eller i Hjem & Fix eller Harald Nyborg eller sådan noget. Det gjorde i hvert fald bare en kæmpe forskel herude. Og nu er han lige ved at feje noget sand rundt, så der kan komme sand ned mellem alle revnerne. Vil du være med til det? Simon og Alma har altså også lige købt sådan en her med hjem. Så putter vi lige noget af den her yoghurt i, den skal nemlig spise snart. Vi kan bruge resten. Er du klar, skat? Nu larmer det. Muligvis vi skulle have en mere kraftfuld blender. Ej, ej, ej. Prøv lige at se bollerne. De her, de er hævet så godt op. Ej, de ser altså gode ud. Skal mor dreje rundt? Se, så kan man gøre sådan her. Er det lækkert, skat? Lækker. En lækker smoothie. Ja. Det er det, vi laver, ikke? Mums. Så er der altså serveret. Vi har også smoothie til Alma herover selvfølgelig. Med den lille giraf på. Så vi er altså bare klar til at få os lidt morgenmad. Jeg er meget spændt på de her boller, fordi det er første gang, jeg laver sådan lige præcis dem her. Men må ikke, de smager ret godt. Det er dem her fra Valsemøllen, og Valsemøllen plejer bare altid at være lækkert. Så det er altså dem her, vi prøver her i dag. Det er blevet tid til, at jeg skal have den her ud af håret. Jeg har jo lavet det på sådan en ny måde i dag. Og jeg håber virkelig, at det her det bliver godt. I kan lige få lov til at se det sådan bagpå. Så altså sådan her ud. Og jeg skal selvfølgelig nok lave en tutorial på det her, tænker jeg, hvis det er, at det bliver godt. Ej, det håber jeg virkelig, virkelig, det gør. Okay, jeg ved ikke lige, om det her, det tegner så godt. Ej, ej, ej. Okay, jeg tror, det er blevet så flot. Ej, venner. Okay, mine krøller er aldrig blevet så flotte her, når jeg har lavet det med sådan nogle her. Wow. Ej, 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 så pænt. Det her, det er lige sådan nogle krøller, jeg kan lide. Jeg synes, det plejer altså at blive sådan alt for sådan herop-agtig. Og sådan alt for krøllet. Det her, det er, ej, det er lige sådan et resultat, man godt gad at have. Det her, det bliver min nye go-to. Det kan jeg allerede mærke. Ah, hvor pænt. Ej, jeg er helt oppe at køre. Jeg skal se det om bagpå. Også pænt. Virkelig flot, faktisk. Det var da helt okay, det her. Det holder jo typisk bedre, når man har haft et fugtigt hår. Men jeg har seriøst bare lavet det her i tørt hår. Det kan jeg faktisk slet ikke komme over, det her. Nu ved I, hvordan jeg kommer til at lave mit hår fremover altid nærmest. Det føler jeg i hvert fald, at det her det er det, jeg kommer til at have hele tiden. Nå, men jeg har jo sådan set allerede lagt min makeup, så nu vil jeg lige hoppe ind og finde et outfit, jeg skal have på. Og så vil jeg tage lidt smykker på os, så er jeg faktisk klar til dagen. Jeg har lige
lige fyldt min vanddunk op. Den bliver fyldt flere gange i løbet af sådan en dag her. Så husk i hvert fald at få drukket en masse vand. Og alle mand går lige og danser og synger. Men som I kan se, så er jeg simpelthen kommet i outfittet. Jeg er hoppet i en nederdel og en skjorte. Så skal jeg selvfølgelig lige have nogle andre sko på end dem her. Lige mine hjemmefutter. Men så er vi ellers bare klar til dagen. Simon og Alma skal også lige være helt klar. Og så kører vi altså ud i IKEA af vores plan. Derude der skal vi nemlig have lidt forskellige ting. Vi skal blandt andet have sådan nogle små serveringsskåle, fordi jeg skal holde fødselsdag for mine veninder. Bare sådan meget lille, stille og roligt. Så er planen, at det skal være sådan en fødselsdagsbrunch, og det er altså om en uge, jeg skal holde det her den 24. Så der er ikke så forfærdeligt længe til. Og der er simpelthen inviteret en lille håndfuld hjem, og så vil jeg nemlig bage nogle boller. Jeg tænker faktisk lidt, at det skal være dem her, vi bager igen. Nu skal vi lige prøve at bage dem her i dag, og de var altså gode. Så måske dem bager jeg, og så har jeg set sådan en små serveringsskål ude i IKEA, hvor jeg måske tænkt at lave sådan noget portionsanrettet æg og bacon i, eller noget yoghurt eller et eller andet. Jeg er lige kommet ud i bilen, og Simon og Alma de kører faktisk i den anden bil, fordi nu har Simon simpelthen fjernet børnesædet i den store, som jeg kører i. Fordi vi har planer om, at vi skal have nogle lover, og de er simpelthen så lange, så jeg tror simpelthen ikke, vi ville kunne være her alle sammen, hvis det var. Og så har han altså også lige lagt sæderne ned ham. Så nu er det i hvert fald plads til, at vi kan få det med hjem, som vi forhåbentlig skal. Jeg gad nemlig godt at have lover ind på skabene inde i walk-in'et, og måske rykke lidt rundt, rykke noget ind i soveværelset, men det bliver altså ikke i dag. Nu skal vi lige ud herfra. Overvej lige et dejligt solskinsvejr. Jeg aner ikke, om jeg overhovedet er i fokus lige nu. Men vi må se, hvad vi lige finder på derude. For jeg føler, der er meget i det her, der lige skal sådan regnes ud. Også fordi de lover, man kan få til pakkeskabe, de er 50 cm. Så skabene, de skal helst være 100 cm. Og nu har vi så tre skabe på 75 cm, så den kan dække noget af det. Og så skal man købe sådan en lille smal låge til den anden del. Og det kan man så ikke få i sådan det, jeg godt gad have i den låge, jeg godt gad have. Så skal det være sådan en spejllåge eller en hvid en. I kan godt høre, der er mange ting her, der lige skal gå op i en lidt højere enhed, og jeg tror slet ikke, jeg er i fokus her, så jeg tænker bare, at jeg stopper med at snakke, og så må I følge med og se, hvad der ligesom sker. Hej, skatte! Så kom vi lige herud. Hvad siger du? Holder du godt fast? Vi er kommet indenfor, og Simon han har fundet det, og jeg troede ikke, det var heromme, men han havde... Ej, de er lige der. Ej, de er flotte, de er gode. Prøv at se, det er dem her. Jeg har spottet sådan en lille sød en her. Så tænkte jeg lige med lidt æg og bacon i, eller noget yoghurt og granola og et eller andet. Men skulle de stå lige her eller hvad? Ej, jeg håber, de har dem. Hvor er de henne? Ej, der står også nogle deroppe, men det, vi kan ikke tage udstillingen. Eller er det dem deroppe? Det tror jeg ikke. Ej, det er nederen. Jeg kigger lige ind på hjemmesiden, om de er på lager. Ellers så har jeg også de der vægtglas derhjemme, som jeg laver min overnight oats i. Ja, det er rigtigt. Dem tænker jeg også, jeg kunne bruge. Okay, de er bare ikke på lager nogen steder. Ej, hvor nederen. Så bruger jeg dem, jeg har derhjemme. Men det var ellers virkelig fine. Til 35 kr. For 6 stykker, det synes jeg var en god pris. Det må vi lige holde lidt øje med. Jeg føler, de sådan, de kunne være ret gode at have. Nå, videre op. Nå, hvad skal vi så finde? Så skal vi måske... Kan vi have nogle flere champagneglas? Vandflasker, det er rigtigt. Jeg tror, det var for Selgrene, jeg godt kunne tænke mig. Og se dem her. De hedder ikke skørping. Så kan vi så købe dem i stedet. Hej, hvad laver du? Wow, bare går stærkt. Hun har sele på. Du har sele på, ja. Den her har jeg haft set. Er det ikke smart? Så kan vi sortere plastik i den her. Ja, det ved jeg ikke. Og ellers skal den bare stå et sted. Hvad får du øje på? Der er mange ting. Det er simpelthen de her hylder, jeg har tænkt ud til pustepladsen i den der farve. Tror du ikke, det kan noget? Jo. Altså, det er godt nok sådan en billedhylde, men vi er simpelthen havnet ved sådan en lille computer og lige ved at designe sådan et pakkeskab, fordi vi skal simpelthen have fundet en løsning ind til det der walk-in. Så nu prøver vi lige at sådan se på, hvad der kan lade sig gøre. Jeg gad i hvert fald virkelig godt at have de her lover på skabet derinde. Vi har simpelthen rodet os ud i et projekt nu. Nu bliver der købt lover. Skabslover, og vi skal have 6 stykker af dem. Men jeg tror til gengæld, det her det bliver så flot. Og du er bare mega sej til at være med, skat. Du sidder bare så tålmodigt der og venter. Kan du se, far han er stærk? Ja. Nu skal vi videre. Så er der greb til loverne. Skal jeg gøre det? Så skal jeg bibis. Nu har vi fået betalt, ikke? Så skal vi bare ned i bilen med alle tingene her. Hej, skat. Kommer du herind til mig? Okay, vi har simpelthen lige fået fyldt den store bil op med alle tingene. Og den tager Simon simpelthen lige og kører hjem. Så nu kører jeg altså i hans bil hjem. Det er letbanen. Ja.
Ej, kunne du lige få øje på den? Og så kan jeg så lige meddele, at om i bagagerummet, der ligger der noget, som jeg skal have til min fødselsdag, har jeg fået fortalt. Så jeg kører simpelthen rundt med min egen fødselsdagsgave nu. Og der så må jeg selvfølgelig ikke kigge om. Det er lidt spændende, hva'? Men ja, så må vi håbe, det ikke rasler. Så er vi klar. Tror du, den kan stå herinde? Ja. Og det kan det godt. Smukt. Så er vi simpelthen good to go. Det her, det er simpelthen en IKEA-tur, der har grebet en lille smule om sig. Men jeg er sikker på, at det her, det er den bedste idé, vi længe har fået i hvert fald. Fordi jeg har kunne mærke, at vores walk-in i hvert fald er et rum, som jeg virkelig ikke bryder mig om at være i. Der er altid så mega rodet derinde, og jeg føler, at vi rydder op konstant. Så jeg tror virkelig, det er den rigtige beslutning, at vi får nogle lover på at gøre det sådan lidt mere rart og roligt derinde. Plus, jeg tror faktisk, vi bliver nødt til at have slyngevuggen derinde, fordi vi har jo nemlig en slyngevugge fra Dal med var baby, og vi kan simpelthen ikke helt regne ud, hvor den skal stå andet end derinde, så vi ligesom kan lukke døren derind til, hvis det er, at baby ligger og sover. Men det er en helt anden snak. Nu tænker jeg lige, at jeg vil lave et lynhurtigt haul og vise, hvad jeg har fået købt af småtingene i hvert fald. Så ligger der selve skabet og de der andre ting ude i bilen stadig. Vi har fået købt en ekstra kasse af de her champagneglas. Lige nu der har vi nemlig kun 4 styk, og så skal vi altså lige have 4 mere. De er så mega fine, dem her. Og jeg tænker lidt, at vi skal have noget alkoholfri mimosa der til min lille fødselsdag brunch. Og måske bliver vi 5, eller så bliver vi 4, så har vi nok glas. Men i hvert fald, hvis vi bliver 5, så skulle der altså lige et glas mere til. Og så er det egentlig noget, jeg havde tænkt hele tiden, at vi skulle have 8 styk. Men det er altså dem her, jeg synes, de er så fine, og så koster de nærmest ingenting ude i IKEA. Så har vi også købt 2 hylder, som skal ud i bryggersæder hænge. Jeg tænker sådan over til puslepladsen, kunne det være ret fint at have sådan 2 styk her hængende. Så kan vi nemlig måske få nogle af alle de der babyprodukter væk fra bordet og op på hylderne på en sådan ordentlig måde. Så det heller ikke ser mega rodet ud. Og så måske et lille billede og noget cute pyntehalløj på. Men det føler jeg altså kommer til at gøre en kæmpe forskel derude. Der skal dog lige males derude først og sådan noget. Så det bliver altså en anden dag, vi skal have det her op. Så har vi købt denne her spand, som jeg tænker er mega smart til at kunne sortere plastik og pap i. Der er altså også lige det her låg til. Vi har jo en plastik og pap skraldespand. Men herinde i køkkenet, der synes jeg bare, vi har enormt meget. Og så ligger det altid herovre på bordet. For eksempel så har vi den her liggende lige nu. Så det er måske bare meget rart at kunne putte det direkte i en skraldespand, der er sådan lige ved hånden. Og så kan man så selvfølgelig tømme den løbende. Fordi nede sådan under vores vask, der har vi kun en skraldespand til restaffald og til madaffald. Så det plejer altid bare sådan at ligge og flyde på bordet, og det er så mega irriterende. Så nu har vi simpelthen købt den her. Og jeg tror, den er for stor til det hullet. Den er absolut for stor til hullet, så må den stå her. Og det sidste, vi lige har hernede for uden de her ting, som skal bruges ind til pakkeskabet, så har vi altså købt sådan en kasse her med et låg til et sted. Fordi Alma, hun laver jo alt muligt fint over i vuggestuen. Hun laver tegninger herhjemme og alt muligt, og så er den her kasse simpelthen sådan en mindekasse. Det var også noget, min mor hun har lavet til os, da vi var små, og noget, de stadigvæk har stundet derhjemme. Men alt det der fine noget, man får lavet i vuggestuen, i børnehaven og i skolen og sådan noget, det har hun altså samlet i en kasse, så man ligesom sådan ikke smider det ud, men så man kan kigge tilbage på det. Og det manglede vi altså virkelig her til Alma, så nu har vi simpelthen fået købt sådan en her, og så har vi nemlig et sted at opbevare alle de der ting, så det heller ikke bare ligger og flyder i skuffer og skabe. Vi har lige siddet og fået os en lille bid mad, og nu starter projekt skab simpelthen. Alma ligger lige og sover lige udenfor. Hun falder simpelthen i søvn på vejen hjem. Er det hårdt, skat? Åh, mega svært. Så skal der samles. Og Jones og Mille, de kommer lige forbi om lidt, fordi vi skal jo have rykket nogle af skabene ud. Og det skal Jonas altså lige hjælpe med, fordi det skal jeg jo helst lade være med at bære. Og de er altså ret tunge herinde. Så nu vil jeg faktisk lige få tømt tøjet ud. I kan lige få at se, hvordan det ser ud faktisk. Så det er altså det her rum herinde, og nu ligger der også tøj på gulvet. Og det er simpelthen også, fordi vi mangler en vasketøjskurve herinde til. Så det har vi også fået købt i dag, så jeg bare kan smide det direkte i stedet for, at det skal ligge her. Og ellers så ser det altså sådan her ud. Det er jo et mega fedt rum at have, men vi har altså også bare alt muligt stående derop, der ikke ser særlig sejt ud. Og så bliver de her hylder bare sindssygt hurtigt fyldt med tøj, i stedet for de tasker, der normalt skal stå der. Så jeg håber virkelig, at det lige kommer til at gøre noget, at der kommer skabslåger på. Og herover det er Simons afdeling, og så har vi alt det der. Altså, det er virkelig bare forfærdeligt herinde, og ser bare rodet ud konstant. Også bare, når jeg står her og vil tage et outfit-billede, så føler jeg også bare, at der er for meget i baggrunden. Så nu er planen, at der kommer låger på, og så skal vi have skabsvæggen til at gå hele vejen over på den her væg kun. Så der kommer ligesom ikke det her hak rundt
rundt. Og så kan jeg nemlig have et skrivebord stående herovre på et tidspunkt, tænker jeg. Det bliver altså mega godt. Så nu er det simpelthen blevet til projekt makeover herhjemme, åbenbart. Men nøj, hvor er det noget, vi har snakket om i lang tid, og noget, vi gerne har ville gøre længe. Selv bare når jeg står lige her og filmer, så er der bare sådan alt det derovre. Og jeg ved ikke, om sådan jeg selv lægger mere mærke til det, end I gør, men jeg føler bare ikke, det er rart at se. Det kan godt være, men jeg føler bare, at det er irriterende, når der konstant er sådan roderi i baggrunden af videoen. Så nu kommer der simpelthen styr på sagerne. Det her, det har jeg godt nok glædet mig til længe. Og Simon, han er i gang hernede. Nu skal det første skab i hvert fald samles. Jeg står simpelthen lige ved at lave mig en iskaffe. Det følte jeg var lidt lækkert, og det er seriøst bare det dejligste vejr i dag. Så nu fik jeg sådan helt lyst til en dejlig kold iskaffe. Jeg har lige lavet sådan ekstra stor her, så jeg kan have til en gang mere. Hvad hedder det? Jonas og Mille, de var lige forbi, fordi Jonas han skulle hjælpe med at flytte et skab, men vi er ikke sådan helt klar til det endnu. Og han skulle også nå noget nu her i eftermiddag, så vi aftaler bare, at de kommer igen her i aften. Simon han skal nemlig også til fodboldkamp nu her om ikke så forfærdeligt mange timer. Så de kommer altså tilbage senere. Men ellers så er status simpelthen den her, at skabet her, det er blevet samlet. Nu skal det bare op og stå, og Alma hun er vågnet fra sin lur. Jeg føler sådan, vi stresser lidt rundt. Eller er det bare mig? Ja, det gør det, ja. Det er fordi, vi føler, vi har travlt med at skulle nå det her. Altså det vigtigste er også bare, at vi kommer i gang med det her, så det sådan bliver færdigt i morgen eller sådan. Jeg føler ikke, at jeg kan smage så meget. Er det lige gået op for mig nu, at jeg ikke kan smage en dyt? Hej. Den der. Prøv at se den her. En chokoladekiks. Mums. Var det lidt lækkert? Hvem var det, der kom? Det var det jo. Hvor dejligt. Så er min lillebror simpelthen lige kommet for at hjælpe med at rykke skab. Vi er simpelthen gået i gang med et kæmpe projekt herhjemme. Og han har ikke engang stillet spørgsmålstegn til, hvad det er, vi laver. Er det bare de typiske drenge, eller hvad? Ja. Hvad laver de? Så, ja. Det er over på en eller anden. Ja, hvis vi faktisk rykker helt vejen her, så bliver det lidt. Ja! Kom, skat, vi skal lige passe på. Kom. Så er det på alle mod dig nu. Har du det? Ja, ja. Så løfter jeg nu. Det er jo spændende, det her. Ja, det er virkelig lyst. Kan du nå at bytte det helt op? Ja, også fandt. Ja, ja. Hej! Goddag. Jeg er med til at søge det. Bare tænk om, og I står med et gale. Ja, jeg vil godt lide ordet. Okay. Det er meget bedre. Havde vi noget i lommen? Det er bedre, det ikke det. Så fik vi lige støttet børns vilkår. Ja, ja. Nej, hvor fint. Det var altså totalt random, jeg har pillet i lommen. Ja. Hvad laver du i skat? Sådan. Det var de seje til. Onkel og far. Så mangler der et skab herinde. Hvad er det for noget? Alma, prøv at komme. Så kan du vinke. Så vinker vi. Hurtigt. Han kører hurtigt, ikke? Ja. Ja. Hop. Hvad laver far? Se lige en gang. Nu ser det altså sådan her ud. Og vi skal lige have rykket lidt rundt på nogle af skabene. Ej, det bliver altså godt det her. Jeg tror, det bliver så godt. Så venner, se nu lige engang, hvordan den her ser ud nu. Skabene, de er kommet på plads, og der er lige akkurat kun lige et lille hul herover, så det kunne ikke passe mere perfekt. Så skal vi bare have nogle låger på, og noget indhold i den der, og i den her over. Det føles allerede meget bedre, det her føler jeg. Og så er der jo simpelthen plads heromme til, at der kan være et skrivebord. Jeg skal bare lige have fjernet alt det her. Men nu kan der seriøst komme et bord herind. Jeg kan seriøst ikke beskrive, hvor godt det her det bliver, og hvor glad jeg er for, at vi har valgt at gøre det her. Det er dine strømper. Så kan du tage dem på. Der ligner seriøst noget, der er løgn herhjemme. Men det får vi forhåbentlig styr på her i aften. Simon han er kørt afsted til en fodboldkamp, og jeg vil lige vise jer et hurtigt status herinde, inden Alma og jeg vi skal ud af døren. Vi har nemlig aftalt at spise hjemme hos mine forældre i aften, så der går vi altså hjem nu her. Men han ser det simpelthen således her ud. Vi mangler selvfølgelig stadigvæk lige at få styr på en hel masse ting, men der sker i hvert fald lidt fremskridt. Så skal jeg bare lige have vendt alt tøjet om på bøjlerne, så det ligesom vender den her vej i stedet for den der vej. Kan du se sødt i ud af munden? Så mor, legepladsen. Er det legepladsen? Mm. Hvor skal vi hen nu? Til mormor og morfar. Ja, vi skal hjem til mormor og morfar. Ja. Mm-hmm. Glæder du dig til at se dem? Ja. Ja, vi skal på tur. Du så dem også lige i går, ikke? Ja, vi er på tur i barnevognen. Mm-hmm. Vi skal hjem og have aftensmad. Jo, vi skal have aftensmad. Lækker aftensmad. De har lavet lækker aftensmad, ikke? Lækker aftensmad. Det ser lækkert ud, det her. Bygger I med klodser?
Oj, du vælter tårnet. I skal simpelthen lige have en lille status herfra. Jeg har nemlig fået puttet Alma, og Simon han er i mellemtiden kommet hjem igen. Han sidder simpelthen lige herinde og banker og hammer. Lige nu bliver der simpelthen samlet skuffer. Vi er stadigvæk ikke færdige med projektet, sjovt nok. Og vi bliver det jo nok heller ikke i dag. Men mens Simon han lige sidder der og samler, så tænker jeg lige, at jeg vil vende noget mere tøj på bøjlerne. Som jeg jo var i gang med, inden jeg smuttede hjem til mine forældre. Simon han er lige gang med at åbne den første låge. Ej, den er flot. Siger jeg rigtig som, aldrig har set den før. Og der er bare så dårligt lys for jer. Ej, den synes jeg, wow. Den kan jeg godt lide. Det er meget pæn. Ja, ikke? Jo. Jamen, så er det jo bare på med dem. Så må vi håbe, det er hængsel, der er, som vi købte, de passer. Nå ja. Jeg har simpelthen lavet mig en lille skål skyr her, og taget mig et glas vand. Vi har købt den der nye mango og lime skyr. Jeg har i hvert fald ikke smagt den før, så det er meget lækkert. Og så lige med lidt mysli på toppen. Bortset fra, at jeg har mistet mit smagsløg, og ikke rigtig kan smage noget. Takket være den her dejlige forkølelse, jeg har mig. Jeg håber, synes, det når at gå væk inden min fødselsdag på fredag. Men nu vil Simon lige samle den sidste skuffe, mens vi spiser lidt snacks her. Og så skal vi lige se et afsnit af vores serie. Vi er så trætte begge to. Fuldstændig færdige.